Jamen, jeg tror bare, det ligger sådan helt i min natur, at lige meget hvad jeg har lavet i mit liv, så skal det, så skal det se ordentligt ud. Det har lige fra da jeg var lille og gik i skole, jeg kunne ikke aflevere en opgave, uden at det var sat op ordentligt. Så det er klart, det betyder også rigtig meget for mig i dag. Hvordan jeg selv vil beskrive min visuelle identitet, jeg håber, at altså jeg vil da beskrive den som mig. Jeg prøver ikke at være så meget andet end det. Så jeg gør bare de ting, jeg godt kan lide og synes er rigtig lige i momentet for mig. Og det kan jo godt variere lidt, jeg vil da sige. Jeg kan da godt kigge tilbage på nogle ting og tænke sådan, måske ikke så heldigt. Men altså, det var det jo da. Altså sådan er det jo bare. Og det bliver det da ved med at være. Jeg synes jo, mit visuelle udtryk er dynamisk. Altså, det vil sige, det ændrer sig hele tiden. Og der er mange ting, der har inspireret det. Senest har det nok været sådan en som Solange. Fordi jeg synes, hun har haft... Jeg ved ikke, hvor meget man kan se det i min egen stil som sådan, men jeg kan godt lide renheden i hendes visuelle identitet. Og jeg har også styrket den meget selv i min seneste musikvideo. Det er en af dem, og ellers så har jeg en hel del. Jeg følger på sådan noget som Instagram og magasiner og sådan noget. Meget fashion, bare fordi jeg synes, det er fedt og meget mærkeligt nogle gange. Og så har jeg rigtig mange fotografer, jeg godt kan lide at følge, hvis jeg synes, de tager nogle sådan lidt edgy ting, som er lidt syret. Kunst. Det spænder ret bredt. Det kan også være sådan noget som, at jeg går ned i en... Vi har sådan en kæmpe forretning i Berlin. Der er 2 etager og bare fyldt med alt muligt tekstil. Altså træ, blyanter, notesbøger, stof i alle afskygninger. Det er også sådan noget, der kan jeg også godt gå ned og så bare, det her er fedt. Og så kommer jeg hjem alt for meget og sidder og siger det samme. Og bare fordi jeg synes, det er sjovt. Altså, det er nok klart har brugt mest, når jeg har følt sådan været lidt tørvand eller lidt kedeligt. Det er klart sådan noget som Instagram, fordi du kan jo altid finde noget nyt. Eller googler. Faktisk også noget som Pinterest, fordi bare du søger et weird ord, og nu er jeg ret glad for ord, så kan du finde de mest syrede billeder, og bare derudfra kan du allerede begynde at håndplukke lidt. Sådan, hvad man kan sætte sammen til noget fedt. Jo, men min stil har jo ændret sig sammen med min lyd i det, jeg også personligt har ændret mig og er modnet. Men jeg tror i hvert fald, det jeg med min seneste udgivelse i forhold til, lad os sige, den første, er, at jeg har turde være meget mere mig selv. Altså, jeg har turde være den, jeg er privat i mit artistbillede. Og det har været vildt befriende. Og det, jeg synes også, jeg har fået rigtig god respons på det. At jeg kan kende mig selv i det, jeg gør. Og det er det vigtigste. Ja, man bliver altid inspireret af det miljø, man er i på en eller anden måde. Det er klart, nu er det sådan Berlin, og det er meget trash. Og det bliver også... Så håndplukker man lidt derfra. Ikke det hele, men jeg kan godt lide at kombinere det. Og så også meget de blade, jeg læser, tænker jeg. Nogle gange for at være helt ærlig, så ved jeg sgu heller ikke helt, hvor det kommer fra. Altså, jeg tror også, det kan også være bare nogle materialer, hvor jeg tænker, wow, det her er fedt, ligesom de her pomponer, jeg bare sådan svømmer i tiden. Altså, jeg ved ikke, så får jeg bare en eller anden idé, og så gør jeg det bare. Så er det lidt sjovt, indtil jeg finder noget nyt. Der har også været nogle lidt pinlige nogen, men altså, sådan er det jo. Man ændrer sig hele tiden. Med mine visuelle linjer, med min musik og med alt, der kommer ud med mit navn på, der laver jeg det meste selv. Altså, ikke som i, at jeg selv tager mine egne billeder, men som i, at jeg selv er i hvert fald med til at sige, hvad der skal være på dem. Og det er vildt vigtigt for mig. Det betyder alt. Derfor er det også meget vigtigt, at jeg finder de rigtige mennesker at samarbejde med, og det synes jeg har været meget heldig med. Altid så brainstormer jeg også helt vildt. Hvis jeg, for eksempel min sidste video, der havde jeg faktisk også en rigtig god veninde til at hjælpe mig med at lave den her brainstorming, fordi hun også kan se mig udefra, hun kender mig også privat. Så det gør jo også, at man får den der ekstra dimension i det, og det har helt klart hjulpet. Brainstormer alt, altså tømmer mit hoved for alt, hvad der hedder idéer. Og igen også Pinterest, Instagram,
egentlig ikke så meget YouTube, for at være helt ærlig, men det burde det måske, det ved jeg ikke. Igen, digtsamlingerne. Ord kan skabe rigtig mange billeder, og det kan jeg godt lide at få med i min musik.